Noget af det, som vi overraskende finder ud af, det er jo, at der sker langt mindre diskriminering, når det kommer til at køre på automatiseret praksis. Ja. Jeg tror på en eller anden måde, så er det jo vigtigt, at man forstår, hvad robotter giver og ikke giver. Ja. Og det her er jo et eksempel, hvor man på en eller anden måde kan bruge den objektivitet, der kan ligge i robotterne til at, at fjerne nogle af de skeptiske tanker, der kan være om, hvorvidt de her ting findes eller ej. I næste afsnit af Tech Talk, der kommer vi tæt på kontorrobotter. Jeg har to interessante gæster i studiet, henholdsvis koncerndirektør for TDC og professor for CBS, og de vil lægge nogle perspektiver ind omkring, hvad betyder kontorrobotter og automatisering for os, for virksomheder og for samfundet. Lyt med, se med på DK4.